86, der er stadig 5.000 kilometer af erhvervskontoret derovre i hjørnet, mine damer og herrer. Mød disse prægtige unge mennesker. Mød det velanvendte ladekar der, der kører rundt i Birkerød Hovedgade som sidevogn på en gammel motorcykel med polititilladelse, mine damer og herrer. Birkerød Revyen 1986. Nej. Og tæk en par og få omlæg. Jeg giver en omgang lidt på konfesten. Kan jeg skinke det? Skinke? Hvad er det, ja? Der er ikke. Der skulle nu være mulighed for at opleve et af de store og rygende musikalske indslag i Birkerød Revyen 1986. Skulle de endnu ikke have noget at købe en billet, er muligheden der her og nu, mens tonerne ruller ned gennem hovedgaden. Ved de lille bord her umiddelbart ved siden af mig, sidder der smukke unge damer parat til at sælge billetter. De sidste 5 billetter til Birkerød Revyen 1986. Gør ikke glem af denne store solide aften. Vi spiller 12 forestillinger fra den 6. til den 17. juni. Der er stadigvæk ikke de ledige pladser. Skynd dem, mine damer og herrer. Gå ikke glem. Og så hvis vi kan få drengene i badekarret til at indstille musikken lidt, så kommer nu, mine damer og herrer, på Fantastisk Røde. Ja, der. Birkerød Revyen 1986. Ja, okay, det kommer ikke.
Benzin med et smukt, og vask og benzin med et smukt smil. Kirikspladser i massevis, hvor du kan føle. Festen uden at høre. Birkerød, du er bilernes by, Birkerød. Birkerød, midt under alt, du er cyklernes by. Og skønt man er bil, bliver kvalt, er du cyklernes hyggende by. I der tramper i gear, vi ønsker at gågaden bliver clear. Vi ønsker at gågaden bliver clear. Unge kindernes ringe, den er for skøn, som man ikke kan køre. Birkerød, du er cyklernes by, Birkerød. Birkerød, mit indre alt, er biernes by. Og øllet bliver tabt, og kaffen med, cappuccinos og kæbernes by. Hvor du undrer er ensom, eller omvendt, måske er du den som, eller omvendt, måske er du den som. Sit pjatte og snakke og larme, fylder dig frem. Det er svært at gå hjem. Birkerød, du er biernes by, Birkerød. Birkerød, din hænder alt, du er sladderens by. Og når du helst ikke vil have fortalt, løb fra sladderens skrædderne by. Alle sladder om alle, de fleste tror mere end det alle. De fleste tror mere end det alle. Birkerød er en svær naver, en kvæl. Hele hjertet og Birkerød. Birkerød, du er sladderens by, Birkerød. Ja, mine damer og herrer, Birkerød Revyen 1986 ruller her gennem byen, og der er stadigvæk mulighed for at erhverve sig en billet til en af de 12 forestillinger. Vi spiller hver aften fra den 6. til den 17. juli, og der er mulighed for